Måske har du set en professionel konkurrence på Facebook og tænkt, gid jeg kunne lave sådan en. Men det kan du faktisk. Med Be Socials konkurrencemodul til Facebook kan du helt selv opsætte professionelle konkurrencer, hvor deltagerne stilles et spørgsmål og får muligheden for at tilmelde sig dit nyhedsbrev eller din sms-klub. Normalt vil du skulle bruge en programmør til at lave den slags, men med det rette system, der skal du faktisk bare sætte dig ned og benytte 10 minutter til at opsætte konkurrencen. Lad mig vise dig, hvor nemt det er. Som du kan se, består konkurrencemodulets layout af 2 kolonner samt en baggrundsgrafik, som man selv kan udskifte. I venstre kolonne vil man typisk indsætte tekst om konkurrencen, et billede af præmien og lignende. I højre kolonne kan man indsætte deltagelsesprocessen, altså tilmeldingsfelter, spørgsmål og muligheden for at tilmelde sig nyhedsbrevet, og så selvfølgelig deltag-knappen. Lad mig vise dig, hvor nemt det er. Jeg starter med at indsætte en tekst omkring konkurrencen samt den præmie, man kan vinde. Normalt der vil jeg indsætte billeder af præmien, men i konkurrencen her der er målet at få deltagerne til at se en video fra YouTube. Så jeg trækker i stedet YouTube-boksen over i layoutet. Så tager jeg adressen fra videoen på YouTube og kopierer over i systemet, så systemet selvfølgelig ved, hvilken video det er, der skal vises i konkurrencen. Nu er venstre side af layoutet på plads, så jeg starter med at bygge højre side, og her så skal der indsættes en lille tekst igen. Den fortæller, hvad man får ud af at like Forsound Aarhus' Facebook-side. Og under den, der indsætter jeg så en like-knap, så deltagerne altså får at vide, hvorfor det er, de skal like og let kan like. Herefter indsætter jeg de felter, som folk skal udfylde ved deltagelse. Det første, det er mailadresse. Jeg går også lige ind i feltets indstillinger og sørger for, at der står indsæt mailadresse i feltet, så er deltagerne i hvert fald ikke i tvivl om, hvad det er, de skal indtaste. Det næste felt, jeg indsætter, det er telefonnummer. Det er egentlig ikke nødvendigt i den her konkurrence at bede om telefonnummeret, fordi man kan jo i princippet kontakte dem via e-mailen, men det gør det lidt nemmere at kontakte vinderen, så det indsætter jeg altså også. Normalt vil man også lave et felt, der hedder fulde navn, men fordi konkurrencemodulet indsamler fulde navn fra deltagerens Facebook-profil, så er det faktisk ikke nødvendigt. Nu indsætter jeg så spørgsmålet fra mit Word-dokument, som jeg vil have deltagerne til at svare på i forbindelse med konkurrencen. Det omhandler videoen, så de er jo nødt til at se den for at svare rigtigt, medmindre de selvfølgelig vil prøve lykken og blot vælge et af de 3 svarmuligheder. Jeg har her indsat 3 valgmuligheder, men man kunne i princippet indsætte flere for at gøre det sværere for deltagerne. Det næste felt, jeg indsætter, det er til nyhedsbrevet. Altså, jeg spørger dem, om de vil modtage Forsound Aarhus' nyhedsbrev. Man kan selv vælge som virksomhed, om det skal være forhåndsudfyldt eller ej. Det er op til en selv. Men det vigtigste er, at man fortæller deltagerne, hvad det er, de får ud af at tilmelde sig nyhedsbrevet. Så er der nemlig flere relevante personer, som der gør det. Afslutningsvis så skal der selvfølgelig indsættes en deltagerknap, ellers bliver det en udfordring at deltage i konkurrencen, kan man sige. Du kan under udseende ændre skrifttypen, såvel som skriftstørrelsen. Skriftstørrelse 14 ser for eksempel ofte godt ud, men det kunne lige så godt være skrifttype 15 eller 12, hvis man er til den slags. Hvis du vil give deltagerne mulighed for at dele konkurrencen efter deltagelse, så skal du blot kigge på opsætning og derefter deling. Så kan du aktivere det, der hedder en dele-pop-up, og bestemme, hvordan linket til konkurrencen skal vises i nyhedsstrømmen hos deltagernes venner, når den deles. Dele-pop-up'en den spørger deltagerne, om de har lyst til at dele efter deltagelse. Jeg starter med at finde det rette billede, og herefter den overskrift, jeg ønsker, der skal være i delingen. Afslutningsvis skal beskrivelsen af konkurrencen også indsættes, så ser det rigtig godt ud på Facebook. Nu er konkurrencen faktisk klar, så jeg klikker på Preview for at gennemse den på forskellige enheder. Det er vigtigt at se, at den ser rigtig ud, for så gør den det også for deltagerne. Her ses den på en iPad, som er opadstående, og man kan ligeledes vælge at se den på en iPad, der er på siden. Som du kan se, så vises de 2 kolonner enkeltvis på mobil for at sikre den bedste brugeroplevelse, når deltagerne nu skal i gang. Man klikker op på deltag for at komme til højre kolonne, og tilbage til præmie, hvis man vil se præmien eller filmen, som i dette tilfælde igen.
Afslutningsvis der previewer jeg den, som den kommer til at se ud på Forsounds Facebook-side, også direkte inde i modulet derinde. Nu er min konkurrence opbygget, og næste step er derfor, at jeg planlægger selve kampagnen. Jeg klikker mig ind under kampagner, og klikker herefter på opret ny kampagne. I forbindelse med planlægning af kampagnen, så vælger jeg dens navn, samt i hvilken periode den skal køre. Herefter vælger jeg den skabelon, jeg netop har opbygget, og afslutningsvis så indsætter jeg konkurrencens betingelser, som jeg selvfølgelig på forhånd har klargjort for at gøre det nemmere for mig selv. Nu trykker jeg igennem. I og med at konkurrencen nu kører, så kan jeg gå over på Forsound Aarhus' Facebook-side og deltage i den. Herefter vil man indtaste sin mailadresse, sit telefonnummer, som vi har bedt om her, og selvfølgelig svare på spørgsmål til videoen. Så er der bare tilbage at trykke deltage, hvis man altså gerne vil have nyhedsbrevet. Nu kommer delepop-up'en frem, som jeg opsat før her, med de oplysninger, som der er blevet indtastet. Nu kan jeg vælge at dele konkurrencen, eller bare gå videre, hvis man ønsker det. Nu er deltagelsen sådan set gået igennem, sværere var det ikke at deltage. Nu kan jeg så gå ind på deltagerlisten over i BeSocial Cloud, konkurrencemodulet herovre, og se mig selv på listen. Som du kan se, så er der profilbillede, der er Facebook-navn og de oplysninger, som jeg ellers har bedt om, at der skulle indtastes. Det kan trækkes ud i Excel, eller man kan trække en vinder blandt deltagerne. Nu er der så kun mig selv som deltager, så det er klart, at jeg vinder i den her konkurrence. Tak fordi du så med. Jeg håber, at videoen her har givet dig en indsigt i, hvor let det er at opsætte professionelle konkurrencer på Facebook med BeSocials konkurrencemodul.